Denne udsendelse skal handle om det aarhusianske boligkvarter, som hedder Langenæs, og som ligger i Aarhus C, men lige uden for Ringgaden, nærmere bestemt mellem Frederiksbjerg og Viby. Jeg hedder Jenny Theisen Kjær og er ansat som kirke- og kulturmedarbejder ved Langenæskirken. I forbindelse med mit arbejde bliver jeg tit spurgt om forskellige ting angående kirkens og sognets historie, og så er det jo heldigt, at jeg er gift med en lokalhistoriker, der ved en masse om Langenæs, og som endda har skrevet en lille bog om områdets historie. Niels, kan du ikke lige præsentere dig selv? Jo, jeg hedder jo altså Niels Kjær, og jeg har en fortid som sognepræst på Lyø især i mange år. Men siden 1999 har jeg boet i min fødeby Aarhus og har virket som forfatter, oversætter, foredragsholder. Jeg har blandt andet skrevet flere bøger og artikler om lokalhistoriske emner. Ikke mindst om Langenæs, hvor vi jo bor. Jeg har også skrevet en lille bog om Langenæs, der hedder Fra køkkenmødringer til højhuse, og den kan der lånes på biblioteket, hvis man skulle være interesseret. Jeg tror også, den stadigvæk kan købes i de fleste netboghandlere. Hvad fik dig egentlig i gang med at skrive om Langenæs? Jo, altså, vi flyttede, som du ved, til Langenæs her for cirka 15 år siden. Og når jeg sådan flytter til et nyt sted, så vil jeg altid gerne vide så meget som muligt om det sted. Hvem har boet her før? Hvad er historien bag stedet? Og helt elementært, hvorfor hedder det egentlig Langenæs? Og så videre. Langenæs, det er jo sådan et moderne beboelseskvarter, og mange har den opfattelse, at det jo så er et nyt kvarter, og der egentlig ikke er nogen forhistorie. Men det er der næsten altid. Og de folk, man sådan snakkede med, de kunne jo fortælle, at det var blevet bebygget Langenæs sådan primært i 1960'erne, og før den tid havde der i en 40-50 år ligget kolonihaver på stedet. Og dem, der vidste rigtig meget, de vidste måske også, at endnu før kolonihavernes tid, der havde hele området hørt til Marselisborg Gods, ligesom jo i øvrigt det meste af det sydlige del af Aarhus by oprindeligt har hørt til Marselisborg Gods. Men hvad så før den tid endnu? Helt tilbage til oldtiden. Hvem boede og da, og hvad er historien om sådan et sted som det her? Og ja, som sagt, hvorfor hedder det Langenæs? Alt det satte jeg mig til at undersøge, og jeg fandt ud af mere og mere. Og til sidst tænkte jeg, at det kunne jo også godt være, at der var andre, der kunne være nysgerrige for at få del i noget af den viden, jeg havde skravet sammen. Og derfor holdt jeg et par foredrag hernede, som var virkelig velbesøgte, og skrev så også den her lille bog Fra køkkenmødringer til højhuse, for at dele min viden med andre interesserede. Det lyder spændende, men hvorfor hedder det så Langenæs? Ja, se, det var sådan set lidt af en spændende historie, fordi jeg prøvede først, da vi lige havde fået den her lejlighed og skulle flytte hertil, og undersøge, om der stod noget på nettet. Men det gav ikke rigtig noget resultat. Og så prøvede jeg at spørge ned på den lokalhistoriske afdeling, der jo var på det daværende hovedbibliotek i Aarhus, der lå nede i Mølleparken. Og de var også slog beredvilligt op i deres registre og deres kort. Og de kunne ikke finde navnet Langenæs på noget kort, der var ældre end 1950, og heller ikke i noget af deres materiale. Så de mente, det var sådan et nyt navn, kvarteret havde fået, dengang man fandt ud af, at det skulle bebygges. Så er der noget, der hedder Center for Navneforskning, der ligger over på Københavns Universitet. Dem prøvede jeg også at henvende mig til, og de kom faktisk til samme resultat. De kunne heller ikke finde navnet Langenæs
i nogle af deres registre, og mente også, det måtte være et nyt navn, som kommunen havde givet kvarteret, da det skulle bebygges der omkring 1950-60 stykker. Jeg synes bare, det lød underligt, fordi det er jo ikke typisk sådan et navn, man giver et nyt kvarter i vore dage. Det skal som regel være noget med noget blomster eller noget der lyder sådan lidt naturagtigt. Langenæs, et næs, det er jo noget, der skyder sig ud i vandet. Det lyder ældre. Der er ikke andre steder i kongeriget Danmark, der hedder Langenæs end her, men går man til Norge og Island, og faktisk også til Sydslesvig, så findes der lokaliteter, der hedder Langenæs. Jeg tænkte ved mig selv, at jeg havde en idé om, at det muligvis kunne være et ældre navn. Og så begyndte jeg at slå op i alle mulige opslagsværker af ældre dato om Aarhus, og mest forgæves, intet om Langenæs. Men så lige pludselig så gav det pote. Jeg slog op i et værk, der hedder Aarhus gennem tiderne, som blev udgivet i 1930'erne engang. Der var der et indledende afsnit, der egentlig handlede om de geologiske forhold i Aarhus og omegn. Og der stødte jeg på navnet Langenæs første gang. Jeg kan endnu huske, det gav sådan et helt lille gib i mig, fordi det, der stod, det var, nu citerer jeg, ved udvidelsen af banegårdsterrænet er Langenæs derimod forsvundet. Det var stejle skrænter på begge sider af det sted, hvor Ringgadebroen føres over, og de bar et botanisk righoldigt krat, en hel urskovsrest. Og det var jo sådan lidt underligt, at da man første gang støder på det her navn Langenæs i en ældre kilde, så er det, man får at vide, det er, at Langenæs er forsvundet. Men det siges jo rimelig klart, hvad det forsvundne Langenæs var. Det var nogle meget høje, stejle skrænter, og de lå sådan cirka der ved banegårdsterrænet, hvor Ringgadebroen føres over i dag. Hvis man nu tager ældre kort over Aarhus og omegn, Geodæisk Institut har været så venlig at digitalisere deres gamle kort og lægge ud på nettet, og derfor kunne jeg finde sådan et gammelt kort fra 1800-tallet over området her, og der fremgik det faktisk tydeligt, at der har ligget nogle over 50 meter høje skrænter, der hvor banegårdsterrænet er i dag. Og Aarhus Å, den løber jo lige over på den anden side af jernbanen. Og vi ved, at Aarhus Å i ældre tid var meget bredere, end den er i dag. Så Langenæs, det har altså været nogle store, stejle skrænter, der skød sig ud i Å-området, og som lå der indtil for 100 år siden, hvor de blev gravet bort i forbindelse med, at man anlagde og udvidede jernbanen, og så lavede Ringgadebroen. Og det navn, det har jo så ligesom været der, så da Aarhus Kommune i 1942, tror jeg det var, skal til at navngive det her nye kvarter, de planlægger, så tager de altså det her gamle navn og kalder så det her område for Langenæsområdet. Det er første gang, man støder på det i Aarhus bys kommunens arkivalier, det er i 1942, hvor man beslutter sig for at navngive det her nye kvarter med Langenæskvarteret. Og fra min tid på Lyø, der kender jeg godt det her fænomen, at de lokale, de havde en masse navne på forskellige lokaliteter på Lyø,
som ikke stod på noget trykt kort. Og derfor kan det også sagtens tænkes, at folk har kaldt de her skrænter for Langenæs, uden at det var trykt på kort. Jeg forelagde så det, jeg har fundet ud af for Center for Navneforskning deroppe på Københavns Universitet, og de sagde, det lyder helt rigtigt, og det kender vi også godt til, det her med, at der er masser af navne, der ikke er trykt på kort, og som findes. Og vi kender også godt til det her fænomen, at et navn godt kan flytte sig lidt, sådan at fra at det har været navnet på nogle stejle skrænter, så bliver det lige pludselig navnet på et helt kvarter. Så det er altså forklaringen på navnet Langenæs. Tak for det. Jamen, det er så et gammelt navn til et nyt kvarter, men hvad ved vi om Langenæs i oldtiden? Boede der mennesker her allerede i stenalderen, bronzealderen og vikingetiden? Ja, jeg henvendte mig så til Moesgaard Museum for at høre, om der var gjort nogle bopladsfund her i området. Og det viste sig, at der var netop gjort bopladsfund nede i åområdet. I anden halvdel af 1800-tallet var der gjort 3 arkæologiske fund. Jeg tror, det ene var fra 1863 stykker, og det andet fra 1873, og det sidste fra 1895. Og det var sådan køkkenmødinger fund. Køkkenmøding kalder vi jo sådan en slags affaldsdynge, som har ligget der, hvor der var en boplads, og hvor man smed redskaber, der var gået i stykker, eller lerkar, der var også gået i tu, og dyreknogler, og muslingeskaller, og fiskeskeletter osv. Alt sådan affald havnede i en dynge, og dem kan man være heldig at finde nogle stykker af, og derfra kunne slutte, at her har der altså boet mennesker. Og sådan nogle 3 fund er der gjort nede i det område. I dag hedder det jo 3 broer, der hvor der er 3 broer, der mødes over Aarhus Å. Og i slutningen af 1800-tallet, der lå der noget, der hed Fiskerhuset dernede. Det var oprindeligt en bolig under Marselisborg Gods, hvor der har boet en forvalter, der tog sig af det område. Måske fiskeriet i åen. Senere blev det her fiskerhus overtaget til sådan et slags kro, hvor søndagsglade aarhusianere sejlede op ad åen og gik i land ved fiskerhuset og fik sig et slag kejler og en øl og en kop kaffe og hvad de nu fik, inden de sejlede hjem igen. Og alle 3 køkkenmødingfund var altså gjort i det her område, som ligger der i nærheden af 3 broer i dag. Det er altså fra stenalderen, formodentlig cirka 7.000 år gamle, hvor man havde de her køkkenmødinger. Kommer vi så lidt længere op i tiden, i bronzealderen, er der faktisk, fik jeg at vide af Nationalmuseet, som jeg også henvendte mig til, også gjort fund her på Langenæs. Der har ligget en hel rundhøj, cirka der, hvor lavkagehuset ligger i dag. Det er svært at forestille sig, men der lå altså indtil en gang i 1840'erne en rundhøj, og der skulle også være gjort fund i højen. Desværre er det ikke nærmere specificeret, hvad man fandt. Men sådan en rundhøj, den ville typisk være 3 til 3.500 år gange. Man kan, det er fra den tid, hvor Egtvedpigen, som de fleste måske har et billede af inde i hovedet, hvordan hun så ud,
Så måske har der været en Langenæs-pige, der gik rundt her for sådan 3 til 3.500 år siden i bronzealderen. Denne høj, den blev så sløjfet formodentlig, fordi at dengang landbruget blev mere intensiveret i 1800-tallet, så lå sådan en høj i vejen, og så jævnede man den bare med jorden. De var ikke fredet endnu på det tidspunkt. Men det mest spændende, det er faktisk, når vi kommer op til vikingetiden. Fordi lige i nærheden af Langenæs, der ligger jo Eskelund, som nu er altså blevet det nye koncertsted i Aarhus. Men meget tæt mellem Eskelund og Langenæs, der ligger der faktisk på gamle kort noget, der hed Snækkeeng. Og en snække, ja, det er jo sådan et gammelt ord for et skib, et vikingeskib. Og arkæologerne i Moesgaard, de fik en mistanke om, at der muligvis havde været tilknyttet noget med skibe til det her sted. Og de foretog for godt og vel 20 år siden nogle udgravninger derovre, og det viste sig faktisk, at der havde været et skibsværft, hvor man måske har bygget skibe, men i hvert fald repareret skibe, og skibene måske også har været opankret der. De ældste trærester, det kan man jo datere ret præcist, de er fra 797, og så har det været i brug indtil omkring 1260. Så altså i en periode på godt og vel 450 år har det været brugt til skibe der her lige neden for Langenæs. Gammel Åby ligger jo over på den anden side af åen. Og 797 og 800, ja, så har vi en konge, som vi faktisk ved en lille smule om her i Danmark. En konge, der er før Gorm den Gamle. Han hedder Godfred den Gavmilde. Godfred den Gavmilde. Han var konge i Danmark sådan fra cirka 800 til 810, og samlede et rige, der bestod af i hvert fald Jylland og noget af Slesvig og Skåne, sandsynligvis også Sjælland og Fyn, og så en del af området omkring Oslo. Så det har været et stort og betragteligt rige, og det grænsede direkte mod syd op til det store, mægtige Frankerrige, hvor Karl den Store jo var blevet kronet til kejser netop i år 800. Og Karl, han havde måske også kigget på Jylland, men der fik Godfred altså standset Frankerrigets ekspansion og sat hælene i ned omkring Dannevirke. Der er nogen, der mener, at Godfred om ikke byggede Dannevirke, så i hvert fald reparerede et allerede eksisterende anlæg, så det blev mere solidt. Og han anlagde også flere af de allerførste byer her i Norden. Vi ved, at han har grundlagt Hedeby, og nu mener arkæologerne ude på Moesgaard også, at det faktisk var denne Godfred, der grundlagde Aros, vikingebyen. Der havde tidligere været en handelsplads, men den blev nu ryddet og gjort til en egentlig bymæssig bebyggelse. Den lå jo helt ude ved åens munding, men det var for farligt at have skibene liggende helt ude ved åens munding, hvor de let kunne blive overfaldet. Så derfor, når de ikke lige var i brug, så sejlede de lidt op ad åen til Snækkeeng, og de kom tæt forbi Langenæs på vej op ad åen. Vi kan forestille os, måske at navnet Langenæs går helt tilbage til vikingetiden.
og at når de kommer forbi Næsset, så har de så lagt til i denne lille havn, der var der, det skibsværft, jeg omtaler. Så det er da spændende at tænke på, at Langenæs på den måde har indgået i vikingetidens historie og også det allerførste danske rige. Ja, det er virkelig forunderligt at tænke på, at der boede mennesker her så lang tid og været et vigtigt sted i vikingetiden. Men hvad så efter vikingetiden? Der er jo stadigvæk nogle århundreder før vi når frem til Marselisborg gods, som du omtalte. Ja, altså det vi ved, det er, at Langenæs sammen med andre nærliggende områder bliver samlet til et gods, en gård, der hedder Havreballegård i middelalderen. Og i år 1203, der giver Aarhusbiskoppen Niels Vognsen, som ejede Havreballegård, der skænker han til den katolske kirke, så den altså bliver kirkegods. Og de næste 333 år, fra 1203 til 1536, hvor vi har reformationen, der hører hele området her, inklusive Langenæs, så til Havreballegård. Så i 1536 ved reformationen, der overgår gården så til kongen, og så er det kongelig ejendom i 100 år. Men så under svenske krigene i 1600-tallet, der bliver kongen nødt til at optage nogle store lån nede i Holland for at klare de kolossale udgifter, der var i forbindelse med svenske krigene. Så kommer enevælden jo i 1660, og kongen har den store gæld, han skal afvikle, og så giver han blandt andet denne gård til en hollandsk storkøbmand, som har lånt ham penge som afbetaling på gælden, får han gården her, og denne købmand, han hed Marselis. Der har vi så navnet Marselis, som går igen rigtig mange steder her i Aarhus, og det er jo så også fra ham, at godset her får det navn, det har i de næste 300 år. Marselisborg gods, det bliver et baroni i 1680, men den Marselis, der så har gården her, han er barnløs, så det er egentlig ikke særlig mange år, at det er Marselis-familien, der ejer gården her. For da han så dør barnløs, så går godset omkring år 1700 tilbage til kongehuset, og bliver så til skiftende adelsfamilier, og til sidst en mere borgerlig familie, Ingerslev-familien, der ejer den her gård. Så det er en stor gård, Havreballegård, Marselisborg, som har ligget her og dækket hele det sydlige område. Den gik helt op til jordene, gik helt op til Rådhuspladsen, og lå jo og forhindrede Aarhus by i at vokse i rigtig mange år. Vi ved, at for eksempel Christian den 4. voksede op i en del af sine drengeår på gården. Den berømte kvindelige figur, der hedder Marie Grube, som, nu siger jeg berømt ord, måske lige så meget berygtet for sine lidt mærkelige ægteskaber, og som både H.C. Andersen og Holberg og Blicher har skrevet om. Hun er også født på denne gård, så det er en gård, der har spillet en stor rolle op gennem historien. Men
hovedbygningen lå jo der, hvor Marselisborg Gymnasium ligger i dag, og der hørte Langenæs jo altså til. Det var landbrugsjord, og så har der været de her stejle skrænter, som jo egentlig så var det, der hed Langenæs. Og der har også været noget kratbevoksning. Vi ved, der har været noget, der hed røgelkrat, der lå rundt omkring den dam, som hed i dag, er der jo et lille gadekvarter, der hedder Kirkedammen, og det navn har den fra, at da kirken blev bygget i 1966, der lå der endnu den her dam der, og det har den jo ikke heddet oprindeligt Kirkedammen, men det kom den så til at hedde, fordi den lå lige ved siden af den opførte kirke, og da den så blev tørlagt, så er det så gaden, der hedder det i dag. Men Aarhus by, de ville jo gerne vokse der mod syd, men der lå den her gård så også og spærrede. Men så det var altså under enevælden, at Havreballegård bliver til Marselisborg gods? Ja, det er under enevælden, som sagt. Og så hedder det så Marselisborg gods, og det gør det jo så i en 200-300 år. Og der opstår så også de første bebyggelser her i Langenæsområdet, nemlig det fiskerhus, jeg omtalte før, som var sådan en slags bolig under Marselisborg gods, hvor der har boet en ansat, der nok tog sig af jagt og fiskeriet i området. Men så kommer der også i 1800-tallet, bliver der opført en mølle, Magdalene Mølle, som lå cirka der, hvor indgangen til Marselisborg Hospital senere kom til at ligge, og hvor den her milepæl er i dag. Der lå der i 1800-tallet og begyndelsen af 1900-tallet en fin vindmølle, og der blev lavet rugbrød. Men så er det, at kommunen indgår en aftale med den sidste familie, der ejer Marselisborg gods. Det er Ingerslev-familien, og den sidste ejer, han havde ingen børn, og han lavede sådan en aftale med kommunen Aarhus by, at de skulle have førstekøbsret til jorden, når han døde. Og ja, det er lidt mærkeligt, fordi meget kort efter, nogle få dage efter den her aftale var blevet indgået, og det er ikke noget, der tyder på, at den blev indgået på hans dødsleje, men der døde han så pludselig. Og derfor gik det ret hurtigt med, at Aarhus by fik mulighed for at købe godset. Det gjorde de så i 1896, og troede så, at de kunne give sig til at udvide byen. Men så var det så, at Viby Sogne Kommune, de gjorde opmærksom på, jamen det kan da godt være, at I har købt jorden, men det er jo stadigvæk Viby Sogn. Så Aarhus by, de måtte jo så til punkten en gang mere, og også betale nogle penge til Viby, for at de skulle afgive jorden til Aarhus. Og så kom man så i gang i første omgang med at bebygge Frederiksbjerg. Jægergårdskvarteret havde egentlig også hørt til Marselisborg gods. Det lille område var blevet købt allerede i 1870'erne, og her efter 1899 og omkring 1. verdenskrig og så videre, der går vi så i gang med at bebygge Frederiksbjerg. Men Langenæsområdet, det var stadigvæk lå ubebygget hen. Og der er det så, at man fra 1907 og de næste 40-50 år går i gang med at anlægge en hel masse kolonihaver her i området. Der lå vist en 800-900 kolonihaver, da der var
da der var flest. Og i 1942, der er man så kommet så langt, at man som sagt giver kvarteret navn, Langenæskvarteret. Men inden man kommer videre, så kommer jo så 2. verdenskrig, det gør jo, at både under besættelsen og de første 10 år efter, var det jo meget småt med byggeri. Men i 1949 udskriver Aarhus by en arkitektkonkurrence om, man vil egentlig gerne have en samlet plan for, hvordan kvarteret her skal bebygges, så det ikke sker mere eller mindre planløst. Og der kommer en hel del forslag fra hele landet. En arkitekt, der er meget kendt i Københavnsområdet, Steen Eiler Rasmussen, er en af dem, der indsætter et forslag. Og det bliver ikke det, der vinder eller får præmie. Men Steen Eiler Rasmussen, han er så fræk, kan man sige, så han efter konkurrencen har været udskrevet, og vinderne er blevet kåret, så henvender han sig alligevel til Aarhus by og siger, at det kan han ikke forstå, at de ikke ville tage hans udmærkede forslag. Og da Aarhus by får kigget nærmere på det, så kan de egentlig godt se, at der er noget genialt ved hans forslag, og det bliver, om ikke det bliver realiseret 100%, så er det meget tydeligt, at det er Steen Eiler Rasmussens idé, der er grundtanken på den måde, Langenæs er bebygget. Han vil nemlig bygge i højden. Det er fra ham, vi har højhusene. Og så vil han på den måde give plads til nogle store grønne arealer. Og det er også ham, der har ideen om at lave, at Langenæs ligesom skal gå i en kurve, sådan at flest muligt får del i udsigten. Så det er altså gjort, at Langenæs, selvom det er et tæt bebygget område, hvor der bor mange mennesker, så er der alligevel blevet plads til de store grønne arealer, og på den måde husene er anlagt, er der også flere, end man måske ellers kunne forvente, der får del i udsigten over åen og de grønne arealer. Så Langenæs bliver så bebygget fra 1956 og til 1971. Så det er i løbet af 15 år, alle de her højhuse skyder op. Og det er jo nogle af de første højhuse i Aarhus, så derfor ser man også tit udtrykket højhusene på Langenæs. Ja. Ja, for det er jo så de sidste 100 år, det er gået rigtig stærkt, som du her fortæller. Med hvor det tidligere var Langenæs så lå langt ude på landet. Ja, vi har et julekort fra begyndelsen af 1900-tallet, hvor der ligger sne, og vi ser Magdalene Mølle der, og det hele ser faktisk rigtig idyllisk ud. Og man tænker, er det her, hvor vi bor i dag? I dag synes vi jo, at vi bor tæt på Aarhus centrum, men det var altså endnu langt ude på landet for bare godt og vel 100 år siden. Og da Marselisborg Hospital blev anlagt for godt 100 år siden, der blev det jo også anlagt her, netop fordi det var epidemisygehus og skulle ligge netop et stykke ude på landet. Så det er altså i løbet af relativt kort tid, at vi lige pludselig ligger midt i byen med Aarhus centrum til den ene side og Viby til den anden side. Efter de her kolonihaver og arkitektkonkurrencen, der kom så noget af det allerførste, der blev bygget, det var jo Mormonkirken i 56, og så har AAB haft flere store byggerier, og
og kirken er jo så bygget i 66, men det hele er altså bebygget i løbet af cirka 15 år. Det sidste, der så er bygget i allernyeste tid, det er jo børnebyen og indskolingen dernede i parken. Men ellers er det en ret kort periode, hvor bebyggelsen har fundet sted. Tak, Niels, for at gøre lytterne og mig klogere på Langenæs' spændende historie. Det var interessant at få lov at fortælle.